Hej, jeg hedder Anna Karina, og jeg underviser i cello hos musikundervisning.dk. Når en elev kommer her hos mig til første lektion, så ser vi hinanden an selvfølgelig, og så skal vi finde ud af, hvad man kunne tænke sig at arbejde med her hos mig, og hvad målet med musikken skal være. Jeg er klassisk uddannet fra Syddansk Musikkonservatorium i både barok-cello og moderne cello, og er en meget bred musiker. Jeg spiller meget forskellig musik. Jeg spiller i bands, og jeg spiller selvfølgelig en masse tidlig musik og klassisk musik generelt. Gang imellem også folkemusik. Så vi kan arbejde med lidt af hvert her hos mig. Hvis du synes, det her det lyder interessant og som noget for dig, så kan du kontakte mig her på siden, og så kan vi arrangere en første lektion.